Ja, jeg kom ud til Cakes on Plow her eftermiddag, lørdag eftermiddag. Og alle med arbejder, de er taget til tempelbunden, inde i det lokale tempel. Så jeg står her helt alene med vandslangen og vander vores murbærtræer. Og vores murbærtræer, de står her lige så fint. Og klar til at give bær. Ja, det har de allerede gjort. Og samtidig med, så kunne jeg lige tage solen i gangen her. Den er jo så flot, så flot. Nu har vi fået menukort lavet, vi har fået skilte lavet. Vi er ved at få... Hvis jeg lige går en runde her, så kan vi se, vi er ved at få klinker lagt på hele fladen her. Det ser bare rigtig godt ud. Om et par dage, så skulle vi gerne være færdige med klinker og køkken. Så tager vi en update, når de kommer på arbejde igen. Og så vil jeg lige have vandet den her Dunbaigui. Dunbaigui, det betyder en plante, der er ligesom bananblade. Men der er ikke bananer på, det er kun bladene. Og den vokser jo op og bliver til rigtig god skygge herude mod vejen. Og som sagt, jeg har jo nævnt det nogle gange her, de her murbærrækker her, de kommer jo til at blive rigtig, rigtig høje. Og når de bliver så høje, at den her række kan nå den her række, så bliver det her cementeret. Og så bliver der lavet en sædeplads, så man kan sidde ind under en vælving af murbær. Det er bare rigtig, rigtig hyggeligt. Og så står der jo sådan en kokospætter lige midt i der. Der kommer jo selvfølgelig også kokosnødder på et tidspunkt om 3 år. Men vi er ved at få, hvad skal vi kalde det, standard forberedt på en rigtig, rigtig lang fremtid her i restauranten i San Prao. Og jeg synes, det er rigtig, rigtig fedt, at jeg har haft mulighed for at filme helt fra dengang, vi væltede træer, kørte jord på, lavede muren rundt der, og alle de steps, der har været indtil nu her i San Prao, for at få det op at spille til et sted, hvor man kan få noget at spise, et spisested her i San Prao. Så det bliver rigtig, rigtig godt, når de sidste steps, de bliver lavet. Følg med her på kanalen. Hus i Thailand har alle de updates, der bliver lavet på det her projekt her. Hus i Thailand er jo en gruppe, du kan gå ind og blive medlem af, hvis ikke du har et medlemskab med Hus i Thailand. Så gå ind og blive medlem. Følg med på alle de ting, jeg render og laver, når vi taler byggeri. Jeg har flere familiemedlemmer, jeg har flere forbindelser, der er positive over for, at jeg kommer og filmer. Og jeg må spørge om priser, jeg må spørge om opgaver og hvad de har til formål. Og det gør jo, at sådan nogen som os, der kommer fra udlandet, kan komme ind helt tæt på det thailandske og være med til at få den viden, der skal til for at bygge og søge om tilladelse af, hvad der skal til for at hurtigt komme til at stande sig her i Thailand, når man har rykket rødderne op fra Danmark. Og man kommer til Thailand og bo, så er der rigtig, rigtig mange ting, som skal være på plads. Alt det tager vi selvfølgelig fat i. Lige så snart vi møder tingene, så tager vi fat i det med det samme. Nu må I have en rigtig, rigtig god lørdag og en rigtig god søndag her fra mig i Udon Thani. I har en fortsat rigtig god weekend, så kommer der flere updates her på San Prao. På gensyn.